du efter den perfekte barbering? Vi introducerer den nye Philips 9000 med revolutionerende konturfølgende teknologi og et ekstremt fleksibelt hoved, der bevæger sig i 8 forskellige retninger. Tilpasset til at følge ansigtets form. Opfanger og klipper flere skægstrå for en perfekt barbering hver gang. Vi præsenterer fremtidens barbering. Den nye Philips Shaver 9000. Innovation and you. Philips.